Hej med det, Pernille. Vi har forsøgt at lave en film om de begreber, vi har lært, så godt det nu var muligt. Strømstyrken er størrelsen af en elektrisk strøm. Den beskriver antallet af ladninger, som passerer igennem en elektrisk leder per tid. Symbolet for strømstyrke er I, og I defineres som Q over T, og derved defineres enheden som coulomb over sekunder. Dette kaldes ampere og er SI-enheden for strømstyrke. 1 ampere er det samme som 1 coulomb over 1 sekund. Et amperemeter er et måleinstrument, man kan bruge til at måle størrelsen af strømstyrken forskellige steder i kredsløbet. Når strømstyrken deles ved et såkaldt knudepunkt, fra, som det ses af tegningen, for eksempel en ledning til 3 andre, deles mængden af strøm fra den ledning mellem ledning 2, 3 og 4, som det står på tegningen. Derfor er den første strømstyrke lig med de 3 andre tilsammen. Spændingsforskellen er forskellen i elektrisk energi mellem 2 elektrisk ladede genstande, for eksempel mellem 2 steder i et elektrisk kredsløb. Spændingsforskel, som har symbolet U, er et udtryk for omsat energi per ladning, og det defineres som E over Q og angives med enheden joule per coulomb, også kaldet volt. 1 volt er det samme som 1 joule per coulomb. Spændingsforskellen måles med et voltmeter. Det er et instrument, man kan bruge til at måle spændingsforskellen forskellige steder i kredsløbet. Elektrisk effekt beskriver, hvor meget energi, der bliver omsat per tid. Symbolet er P. P defineres som U gange I og ender med at være E over T. Derfor angives effekt i joule per sekund, også kaldet watt, som er SI-enheden. 1 watt er det samme som 1 joule per sekund. I et kredsløb er strømmens retning fra katoden til anoden, men i virkeligheden bevæger elektronerne sig den anden vej, da de bliver tiltrukket af katonens pluspol. Dette kan illustreres ved at putte de elektriske poler i saltvand. Kationerne, Na+-ionerne, bevæger sig mod den negative pol, og anionerne, Cl-ionerne, bevæger sig mod den positive pol. Der er nogle forskellige elektriske kredsløb. Et serieforbundet kredsløb ser sådan ud. Det kendetegnes ved, at de elektriske komponenter er på række. I dette kredsløb deles den totale spændingsforskel mellem de 2 pærer. Strømstyrken derimod er den samme alle steder i kredsløbet. Et parallelt forbundet kredsløb ser sådan ud. Det kendetegnes ved, at de elektriske komponenter er over hinanden. I dette kredsløb vil den totale spændingsforskel være den samme som alle de elektriske komponenters, og den totale strømstyrke vil være lig de målte strømstyrker efter knudepunktet er lagt sammen. Men der er også modstand for elektronerne i et elektrisk kredsløb. Dette kaldes resistans. Det har symbolet R. R defineres som spændingsforskel delt med strømstyrken, og enheden er derfor volt over ampere. Dette kaldes ohm og er SI-enheden for resistans. 1 ohm er lig med 1 volt per ampere. Her er nogle eksempler på, hvordan resistansen tager sig i nogle elektriske komponenter. I en resistor, som er en modstand, vil resistansen være konstant, uanset antal ampere og volt. En resistor bruges til at regulere en elektrisk strøm. I en glødepære er resistansen aftagende, des flere volt og ampere, der bliver tilført til det elektriske kredsløb. Dette gør, at som resistansen aftager, begynder pæren at lyse mere. Modsat er det i en diode, som ligesom de 2 foregående er en modstand. Her er resistansen stigende.